ryger ned i det hul her nu bag sædet, mand. Hvor var det, vi drejede henne længere ude? Det var længere nede. Var det? Ja. Ja. Det er sygt, det er bare møver igennem, mand. Nej, det var her. Ja. Hvad? Det var lige her, ja. Ja, det er et par streger. Bare det spiller så hovedet rundt. Det er også et sygt hul, der der, mand. Ja, det er For satan der, mand. Lad op, min Åh, min fod! Han landede bare 2 gange på min ben, mand! Min hoved. Nu tror jeg snart, det er cigarettid, er det ikke det? Ja, det er sygt. Hvad kan jeg ikke sige nu? Så så han det lige for hende, mand. Jeg springer op i loftet, så ned i gulvet. Han er ikke tung nok, var Allan? Det gik bedre, da jeg sad deroppe og kunne holde mig nede. Så kan du se på igen. Nej. Hold da kæft, så besvimer jeg næsten lidt af at banke hovedet. For satan, mand. Det var med næsten.